Yes, man. Hvor meget skal der ikke være her? Høj, det kommer med til at lukke det der. Nå, skal det bare det samme i her? Hvor længe skal det blive ved? Det gør alle. Du må godt smile længe. Skal ikke filme Silke? Ej, så stiller jeg lige herover. Ej, det stikker. Det er så mega. Stille. Er den ikke været færdig nu?